Mikkel skal ud af mit værelse. Kæle møg. Se herfor. Ej, far. Så sig du noget til ham. Lad nu være med at drille din søster. Er du på vej ud, skat? Ja. Jeg er bare på vej over med Maria. Det er okay, jo, selvfølgelig. Hey! Hvad er der? Du tror da ikke, jeg er dum, vel? Hvad mener du? Du skal ikke over til Maria i det der. Jamen, det skal jeg, altså. Du skal ingen steder, før du fortæller mig præcis, hvor du skal hen. Får du på at ødelægge mit liv? Du skal ikke lyve for mig, Anna. Åh, jeg hader dig! Hej, smukke. Så, du lover din far? Nej, lad mig aldrig gøre noget alene. Så mega streng. Nå, så far er irriterende. Har du brug for at blive mundret lidt op? Jonas, kan vi tage det stille og roligt? Sådan. Jeg sagde jo lige, at jeg har ikke lyst. Er der plads til en til? Ja, selvfølgelig.